Jeg føler ikke, der er andre måder, jeg kan blive hørt på, end den måde, som jeg gør det på her nu. Det er mit sidste forsøg på at blive hørt. For i den her sag her, der er vi nået til et punkt, hvor vi bliver ignoreret af borgmesteren. Vi bliver ignoreret af rådmanden. De aller top mænd, som burde være dem, der stod til ansvar for noget. Og dem, der faktisk gik ind i kampen for, menneske, for svage mennesker og for at hjælpe dem. Dem bliver vi ignoreret af nu, fordi at vi kommer med nogle facts, som de ikke kan svare på. Så i stedet for at svare på dem og komme og sige undskyld og komme og prøve at råbe bod på det her, så vælger de at lade være med at svare på det. Det er flot, når det, man prøver at klistre sig op på, det man prøver at komme til valg på, det er, at man skal stå sammen og man skal være der for de svage mennesker. Men lige så snart man kommer og siger, her er der et svagt menneske, som har behov for hjælp, her er der en gruppe svage mennesker, som har behov for hjælp, så sker der intet. Så vælger man bare at ignorere os, i stedet for at stå ansigt til ansigt med det, der faktisk sker. Så I skal vide, det I ser nu, det er meget personligt for mig. Og det var ikke noget, jeg havde lyst til at dele med omverdenen. Men det blev jeg nødt til. Fordi jeg får ikke svar på mine spørgsmål. Og på de ting, der er sket. Det her er mit sidste forsøg på det. Og det gør ondt inden i mig, jeg er nødt til at vise folk, hvordan det egentlig er. Men sådan er det. Så i løbet af den her video, der kommer jeg med nogle spørgsmål. Og så må I svare på dem, hvis I virkelig vil det bedste for de svage mennesker. Kan vi sgu ikke vise med de der spørgsmål, der over? Mm. De er bare helt ordentligt. Hvor længe har du boet her? 16,5 år. Det er først og fremmest nu jo. På 16 år siden. I starten var der Jeps, grillet og der mad og hygge os, ikke? Ja. Det var jo sådan noget. Det var vist. Ja, det er der ikke mere af. Så I kan ikke engang sætte jer dernede sammen, hvis du lige vil? Nej, vi kan jo ikke nu. Vi har en kontaktperson, der kommer en gang om ugen og sammen med os. Ja. En halv time, og så vil vi bare klare os selv. Hvad så, hvis I får det dårligt i løbet af dagen? Det er bare jævligt. Der bruger de skizofrene. Ja, så kunne man jo godt få det dårligt nogle af dem. Ja, det kan man jo ikke være syg for, det kan man godt få jo. Jeg er ikke noget trykket over det, ikke? Du har jo godt kunne lide at bo herude, ikke? Jo, det er jo. Det fungerer. Nu ja. Det er ikke, fungerer nu, jo. Nej. Nu er vi klar til alle, jo. Ja. Så du har problemer med at komme til tallene, og jeg synes, det så skal I så gøre det. Ja. Det er lige, mange gange kan man gå ud til resten og kigge op, hvor der faktisk luft. Det ja, ser jeg faktisk her. Du kan så ikke selv gå ned? For jo, hvis jeg ikke er i kroppen. Ja, ja. Jeg er ikke bare en, der holder øje med mig. Ja, ja, ja. Men du kan godt gå op og ned ad trapperne, eller? Det er ikke så godt. Så jeg hjælper, skal jeg er ikke herinde. Nu siger den ikke op. Det er faktisk også, at jeg vil flytte. Jeg bruger det sammen. Jamen, der kan jeg sige en halv time hver morgen. Og en halv time om aftenen. Gik ind i skoven og kigger og sådan noget rundt om forskellige steder. Ja. Her på stammen. Ja. Hvorfor er det, at I har valgt gradvist at ændre i min fars paragraffer? Først finder man frem til, min far, han har behov for hjælp dag og nat. Han har behov for at kunne få støtte dag og nat, døgnet rundt. Han bliver sat et sted, der er fint. Det hele går godt. Man vil endda lige pludselig at spare på pengene. Så det er egentlig ikke et sted, hvor min far han har godt af at bo længere. Fordi han kan ikke få hjælp døgnet rundt. I stedet for at finde et nyt sted til ham. I stedet for at finde et nyt sted til alle de mennesker, der bor derude, der har behov for det. Og som er blevet sat under den her paragraf. Så vælger man at ændre i hvert fald, jeg ved ikke med de andre, men i min fars paragraf. Så vælger man at ændre. Nej, nu har han ikke behov for det mere, for det kan vi ikke tilbyde ham ude her mere. Det har han stadig behov for. Han har stadig behov for den hjælp, men det har man bare valgt at ændre i paragrafen. Det er også bare sådan, der bor så mange andre herude, der heller ikke får noget hjælp længere. Ja, vi er ikke den eneste, vel? Nej, nej. Du er bare en af dem. Ja, han har det fandme dårligt, for jeg siger, far, han er lige død. Han har ikke nogen, der kan hjælpe ham. Nej. Nej. Nej, syg mor. Ja. Selvom min far han sidder og får det mere og mere dårligt, og egentlig behøver mere og mere hjælp, så vælger man bare at skære længere og længere ned i det sted, han bor. Hvordan kan det give mening på nogen som helst måde? Og jeg ved ikke engang, altså det lyder for mig noget, som der burde være stinghamrende ulovligt. Men det vælger man jo ikke at vil svare på nu. Nu vælger man at ignorere os, når vi kommer og spørger ind til det. Jeg falder på gulvet af det værste. Jeg vil 8 timer uden at hjælpe. 8 timer? Ja, på gulvet ikke for hjælp. Ja. Og så er det på solen. Så lige vil bare affalde den af. Ja. Du vil ikke rejse mig ud på benene. Nej. Så lå telefonen der, og det kunne ikke nå. Men jeg slår et hus, og jeg ikke bruger hus, og så sagde jeg, at jeg dø. Ja. Det er udlært, ikke? Ja. Det er ikke oplevet mere, det der. Hvorfor er det, I vælger at tage det valg og vil sende min far til udredning? Min far kommer og siger, jeg vil gerne hernede og bo. Her er jeg tryg, her kender jeg menneskerne. I stedet for, så vælger man at sende ham til udredning. Et sted, som er dyrere end det sted, han egentlig gerne vil bo. Jeg har kendt manden, jeg ved ikke, hvor mange år min far han har været i det her system. Han er ikke lige kommet ind, han har været her i 20 år eller et eller andet. Alligevel, den kontaktperson, han har, hende vælger I at smide af, tage nogle nye på. Fordi lige pludselig, så har han behov for det. Fordi vi kommer, og fordi han kommer og siger, hey, jeg vil gerne bo et nyt sted. Jeg kan ikke bo her, jeg kan ikke bo på et andet eller på første etage. Der er ikke noget hjælp herude at hente mere. Jeg kan ikke få den støtte, jeg er usikker ved at bo herude. Jeg vælter, og
ligger på gulvet i 8 timer og kan ikke få hjælp. Min ven, min nabo er nødt til at komme og hjælpe mig, fordi der ikke kommer nogen fra kommunen og hjælper mig. I kender alt til ham. I kunne spørge den kontaktperson, han har haft de sidste 4 år. Spørg hende, hvordan har han det? Hvad er det, han har behov for? I stedet for, så sender jeg ham til udredning, som selv kontaktpersonen har sagt, at det nytter ikke noget. Men alligevel gør I det. Et sted, der er dyrere end det sted, vi kommer og siger, at det her det er et sted, han skal bo. Men det vælger jeg at se igennem fingrene med. Som om at kontaktpersonen og vi, hans familie, ikke kender ham bedst. Så ikke, jeg vil til at bygge det op, jo. Fra starten af, jo. Så forlanger jeg anden spørgsmål med, så siger de kraftigt nej. Ja. Det gør vi billigt, hva'? Ja. Ikke hvor dårlig jeg er, for langt noget i kommunen, jeg er. Ingen skid. Det er dårlig behandling, det er. Fem er dårlig. Også når det er billigere end det, som de selv kommer med. Ja. Hvorfor er det, man til et møde sidder og spørger en mand om, hvad vil du allerhelst? Hvad er det, du allerhelst vil? Så siger han, jeg vil allerhelst bo hernede, som jeg hele tiden har sagt. Jeg vil allerhelst bo her. Det her er tryg. Så vælger man alligevel, selvom tilbuddet er åben, så vælger man ikke at tage det. Man vælger at vælge noget helt andet, som ingen har kommet op med. Det er fri valg på øverste hylde, når du svarer ved at sælge ind huset. Jeg får jeg ikke sige. Det skal vi have det, for det er jo ikke andre steder. Nej. Det er ikke en fantastisk hotel. Nej, men derude er du tryg. Ja, det er det, fordi der er 10 damer og så to drenge. Ja, ja. Så du er tryg ved dem, der er ja, derude. Ja. Hvordan kan man tillade sig at gemme syge mennesker væk på den her måde her, så de er nødt til at stå og hjælpe hinanden på den her måde, og intet hjælp får? Hvordan kan det, alle de mennesker, der bor derude, har behov for den hjælp, de er blevet sat derfor, men der er intet, er der mere? Der er ikke noget der mere, så de er nødt til at hjælpe hinanden. De er nødt til at handle ind for hinanden, fordi den ene ikke tør at gå ud. Den anden tør ikke at sove alene, så de er nødt til at sove på hinandens sofa, og de er nødt til at handle ind og lave mad for hinanden, for der er ikke noget hjælp at hente. Ja, men inden det er. Altså, så sover hun på din sofa? Ja, blærk den, for du har dårlig om natten, for det meste. Ja, og hun kan ikke få noget hjælp ellers? Nej. Det er pigebarnen gør, hvis du får dårlig. Ja, så sover hun så her om natten? Ja, det sover jeg op her på en måde, for jeg ved jo ikke, at der er sket noget, ja. Ja, ja. Hvis du får det dårligt, så... Også det, hvis du får det. Jeg bliver selvhjælp, jo. Ja, ja. Du siger, at du er privat, jo. Altså, på den måde, vel? Nej, nej. Det er også, at jeg hjælpe, så. Ja, ja. Det er jo ikke meget, at hjælpe. Men alle dem, der bor herude, de er jo sat her, fordi de skal have hjælp. Ja, det er kommunesektor, de forfægter os. Men det er det, nu har de bare ændret jeres papirer, så I ikke... Ja, de er dygtige, jo. Ja. Igen, hvorfor er det, I ikke vil have min far det sted, han allerhelst vil bo? Et, det har mere hjælp, som er det, min far han har behov for. Der, han bor nu, er der intet. To, det er et sted, min far han er tryg ved. Han kender mange af dem, der bor dernede. Han kender stedet. Han er tryg ved det sted. Og tre, det mest sindssyge, det er billigere end det, I selv kommer med. Det er billigere for kommunen, det sted, vi er kommet med. Det er billigere for jer. Men hvorfor er det ikke? Jeg kan ikke forstå det. Men I vil ikke svare på det jo heller. Og så til aller sidst, så vil jeg også gerne bare have svar på, hvorfor er det, I første omgang vælger at ignorere spørgsmål og snakke udenom. Og komme med alle mulige andre ting og svare på spørgsmål, vi slet ikke har stillet. I vælger at svare udenom. Det, der skræmmer mig også allermest, det er, jeg kender min far. Jeg kan se, hvor skidt han har fået det alle de år, han har boet derude, hvor han ikke har fået den hjælp, han har behov for. Det, der skammer mig allermest, det er, at han er ikke den eneste, der bor, jeg ved ikke, 16-17 andre mennesker derude, som lever under samme vilkår. Og det er bare der i det sted, han bor, der hedder Stammen. Der findes sikkert mange andre tilfælde af det her rundt omkring i Danmark og i Odense Kommune. Og det skræmmer mig virkelig meget, at I intet gør, når man så kommer og fortæller jer om det.